sommerhuskøkken. Lige nu bor jeg på grund af corona i mit sommerhus sammen med min familie i Nykøbing Sjælland. Og på grund af corona, så kan vi ikke holde fællesspisning i Trinitatis Kirke. Det er rigtig, rigtig ærgerligt. Men så var det, at jeg tænkte, at det kunne være sjovt at lave en lille video om, hvordan laver man en god påskemiddag på en nem måde, men så det alligevel kommer til at smage godt. Så det går vi i gang med nu, og bag kameraet har jeg min søn Anders, som styrer det med hård hånd. Min tanke med den her video er, at man kan lave en påskemiddag, som er rigtig enkel, forstået på den måde, at hvis man er en eller to, eller ikke så mange, vi skal jo ikke være så mange sammen for tiden, så skal man ikke ud og købe 1000 ingredienser. Det kan være, hvis vi får tid til det, at vi senere laver nogle ekstra alternativer til, hvad man kan lave. Men indtil videre laver vi noget, som vi synes kan bruges, og som ikke kræver, at man køber 1000 ting. Vi deler menuen op i flere forskellige videoer, så man kan se dem en ad gangen. Og vi laver dem også, så man kan se hele menuforløbet. Alle opskrifterne kommer til at ligge inde på trinitatiskirke.dk. Menuen bliver lammekylotte i ovnen. Vi langtidssteger den med løg og tomater, rosmarin, hvidløg og med lidt hvidvin i bunden. Og vi putter også lidt kartofler i ovnen til det. Så laver vi grønne bønner med feta og syltet rødløg, måske med lidt knas og lidt krydderurter. Og en enkel grøn salat med olieeddikedressing med dijonsennep og creme fraiche. Opskrifterne er til 2 personer. Det første jeg vil vise, hvordan vi gør, det er rødløgene. Fordi dem kan man lave i god tid, dem kan man i det virkeligheden bruge til alt muligt på alle mulige andre tidspunkter. Og de kan holde sig lang tid i køleskabet, så dem kan man altid lige lave og have en lille bøtte stående af. Jeg håber, at det her projekt kan gøre, at nogle af jer laver en påskemiddag derhjemme. Men det kan også være, at I bare bruger en af tingene måske til påske eller på et andet tidspunkt. Man kan sylte ved, at man koger eddike og sukker op i en gryde, så det på den måde lige får lidt varme, og det vil selvfølgelig give rødløgene lidt ekstra, at de kommer ned i noget varmt, men det behøver man slet ikke. Så i den her omgang, der laver vi den enkle løsning, hvor vi bare blander balsamicoeddiken og sukkeret sammen, rører rundt i en skål, indtil det er opløst sukkeret, og så hælder vi det over rødløgene, og det er det. Og det er også den måde, vi normalt gør det på inde i kirken. Så jeg er sikker på, at mange af jer faktisk har smagt dem før. Jeg laver en gang syltet rødløg med 1 rødløg i den her video. Jeg laver dem ofte flere, altså tager en 3-4 stykker, fordi så har man. Men nu prøver jeg bare at vise 1. Det er rigeligt til den her middag. Jeg skærer sådan set bare enderne af og fjerner lige det yderste. Og så skærer jeg det sådan her midt over, fordi så kan jeg meget nemt skære sådan nogle halve, super tynde rødløgsskiver. Sådan der, det var den ene del. Og den anden, og den putter jeg så, jeg kan lige skille dem ad for god ordens skyld. Sådan der. Og putter op i min skål. Så skal jeg lave min marinade. Jeg bruger sådan en helt almindelig balsamicoeddike og sukker. Jeg synes, det er det, der er bedst. Hvis man ikke har en balsamico, så kan man bruge en anden eddike. Det kan være en æbleeddike. Det kan principielt være sådan en helt almindelig lagereddike. Den her er måske lige lidt mere varm og rund i det. Man kan også med fordel bruge rørsukker, men det har jeg bare ikke. Så nu bliver det sukker. Det vigtigste er, at man ikke stopper, fordi man mangler en eller anden særlig ingrediens. Så har man kun noget brun fra rigen eller noget et eller andet sirup, så er det det, man tager. Vi skal bruge lige dele sukker og lige dele eddike. Så det vil sige, tager man 1 dl sukker, så tager man også 1 dl eddike. Det gør vi i denne omgang. Sådan der.
Sådan der. Og så gælder det bare om at røre, indtil sukkeret er opløst. Og man vil nok opleve, at det ikke alt sammen bliver fuldstændig opløst. Men gør det et minut eller to, så er det det. Og det sker der sådan set heller ikke noget ved, når det ligger sammen med rødløgene i køleskabet. Så vil der synke lidt sukker til bunds, men altså det oplever jeg ikke rigtig er noget problem. Så er det sidste skridt, det er, at man putter enten sin lage der oven på rødløgene i en skål. Nu er jeg faktisk kommet i tanke om, at jeg egentlig hellere vil putte det i sådan et lille glas her, fordi det fylder mindre i mit køleskab. Så gør jeg bare det og hælder det over. Hvis man nu tænker, at det dækker ikke helt, så er der altså ikke noget vejen for, at man lige giver det et lille bitte smule vand oveni. Det ødelægger ikke noget, så det lige dækker helt. Sådan der. Og så skal det i virkeligheden bare ind i køleskabet. Der vil ikke gå meget mere end et par timer, så kan man bruge det. Men får det lige lov til at stå lidt længere, så er det endnu bedre. Og jeg har jo snydt, som man gør. Så er der en film. Og her kan man se, hvordan de ender med at være mere sådan lyse i det og helt bløde. Og de får sådan en dejlig, sødlig, syrlig smag. Eddikelagen bliver også rigtig god, når den står her. Og den kan man sagtens bruge som dressingen til bønnerne. Men det vender vi tilbage til. Så det var første skridt. Det var rødløgene. Husk, at alle opskrifter ligger inde på trinitatiskirke.dk. Vi ses.